Mellemkrigstiden var en epoke i den vestlige verdenshistorie, der stod for et værdisammenbrud og en kulturel opblomstring. Værdisammenbruddet var et resultat af 1. verdenskrig. Mellem 10 og 12 millioner soldater mistede livet. Opfindelser som maskingeværer, håndgranater og giftgasser havde vist bagsiden af den teknologiske udvikling. Mellemkrigstiden strækker sig fra 1918 til 1939, hvor 2. verdenskrig brød ud. Mellemkrigstiden blev ismernes tid, krisernes tid og massekulturens tid. Epoken blev begyndelsen på en mere moderne hverdag for mange danskere. Jazz og massekultur strømmede ind over landets grænser fra USA. 1920'erne var positive år. År, der bød på blomstrende kulturliv og udvikling inden for blandt andet jazz og spillefilm. Men glæden varede ikke ved. Efter Wall Street-krakket tirsdag den 29. oktober 1929 begyndte krisernes tid. Nazismen, der var stærkt inspireret af den fascistiske bevægelse i Italien, blev under mellemkrigstiden en ideologi, der blev dyrket mere og mere. Lighederne mellem fascismen og nazismen var slående. Både nazisterne og fascisterne stod for en ny antipolitik baseret på kamp og modstand. De var imod den politiske tankegang og foretrak en stat bygget op omkring én stærk leder. De lagde særligt den politiske venstrefløj for had og så dem som en hovedfjende. I 1919 måtte det demokratiske tyske regime underskrive Versailles-fredstraktaten efter nederlaget i 1. verdenskrig. Fredsaftalen indebar hårde vilkår for Tyskland. De måtte blandt andet afstå store landområder, skære ned på militæret, påtage sig skylden for udbruddet af krigen og påtage sig enorme krigserstatninger, der skulle vise sig at svække den tyske økonomi i årene fremefter. Tysklands ekstreme vilkår skabte grobund for dolkestødslegenden, som nazisterne flittigt brugte i deres propaganda, særligt over for de skuffede, hjemvendte krigsveteraner. Ifølge dolkestødslegenden var det socialdemokratiske politikere, revolutionære kommunister og ikke mindst jøderne, der var skyld i nederlaget og havde dolket frontsoldaterne i ryggen. Det nazistiske parti NSDAP blev grundlagt i det sydtyske storby München i 1920. Adolf Hitler meldte sig ind og overtog ledelsen af bevægelsen. Det vigtigste formål for partiet var at overtage magten, afskaffe demokratiet og indsætte Hitler som Tysklands leder. Partiet voksede især i starten af 1920'erne og havde omkring 55.000 medlemmer i 1923.